alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er det Halloween, så se med på den her video. Og lige om lidt kommer hele familien, som er udklædt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Mads, skal vi have sådan en kop kaffe? Du ser simpelthen så spooky ud. Han gav mig det vildeste chok før. Det må du altså ikke gøre igen, Thomas. Jeg skræk simpelthen, så jeg var ved at tisse i bukserne. Nu ved du, at jeg ser sådan her ud, jo. Du ligner... Så du må ikke komme ind i nat for sjov og lige mod det, man sagde kram. Nej, jeg kan se det. Jeg kommer til at... Ja, skrige, så naboen tror, der er noget galt. Ja. Her er vi klar. Ja. Og vi venter bare på gæsterne. Se de her flagermuser, jeg laver. Jeg kan jo ikke stoppe ind i munden her. Sofia har lavet nogle fine edderkopper og gibisser derovre. Nej, det kan jeg da heller ikke. Nå, nej, det kan jeg da. Hej, Sofia. Mm. Ej, du ser altså også rigtig uhyggelig ud. Hvad er det nu, du forestiller? Cookie Monster. Cookie Monster. Så havde jeg bare en klon, fordi jeg vidste ikke lige helt. Ej. Jeg skal lige en lidt blå fra Rainbow Friends. Nå ja. Ja, skulle du bare have haft en knap på øjet. Ah, og Malle. Wow. Halløj, nogle kvinder. Wow, har du været med at slås? Eller har motormassakren været efter dig? Jeg kommer! Hej, hvor er det uhyggeligt! Lasse! Nej, hvad er det for noget fint noget, far? Nej, har jeg nu fået det fuglehus, far? Tak, det skulle du da ikke have gjort. Tusind tak. Nej, hvor er du sød. Kan du hilse mor sige tak? Ja. Godt, ja. Hils mange gange på jer alle sammen. Og hun var meget ked af, at hun ikke kunne komme med i dag. Ja, så må du også du kæmme hjem til hende. Det var så sødt. Nå, du har lov at hænge den op. Ja. Jeg så enderne. Ja, ja. Nej, ja, tusind tak. Det er jeg altså virkelig glad for. Ja, nå, så hvad laver du? Jeg leger med Sofia. Hvad laver det menneske, mand? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad han laver. Hvad så? Så hun lukker mig. Hun lukker mig. Hun lukker mig ind på værelse. Og så gemmer hun sig bag døren. Jeg viser Sofia den her. Kom nu her. Så. Okay, hvad skal jeg? Nej, så undskyld. Ja, du skal bare komme med. Så skal vi... Hun er helt... Hun snyder os igen! Hun springer de der bomber i luften, når vi kommer. Sofia, det må du da ikke være omkring lavset. Jeg skal jo give dig kagen. Jødekop i kagen. Ja. Vil du ikke tage at spise den? Jo, men den her var til dig, der. Derfor skal jeg give dig den. Nå, det var sødt, omkring lavset. Det var sødt, omkring lavset. Ja. Hvor har vi Halloween? Ej, de er gode. Har du selv været dem, Sofia? Mhm. Det er en god kære. Det har hun nej, ikke. Nej, ikke mere med de der balloner. Jeg kan ikke lide det. Hun snyder. Det er spil, der giver mig meget rigtig. Der er mange, hvor hun bliver ved at vise mig. Hvad har du klædt? Ej, du er klædt ud som noget, der giver Lavse meget rigtig. Der drømmer for i tøjlet. Ej, jeg skal Lavse. Jeg kan ham, jeg bare. Skal du? Ja, Lavse. Hvor er hun? Han kan ikke lide det, han siger, Malle ligner. Jeg tror ikke, du falder med alt det der påsagen, så ikke du kan se, hvad du laver. Malle, han er bange for Malle. Ja, det kan jeg sgu godt forstå. Fordi Malle hun ser også farlig. Hun ser også farlig ud. Malle ligner en for et spil, han er bange for. Ja. Far, prøv lige at lægge den her på Lavse. Skal du bare se, Malle, jeg får lige den her på Lavse. Jeg kan da ikke se, jeg skal lige prøve at se, om jeg kan... Altså, der står endda engel på en. Han kan da ikke være bange for en engel. Det er han! Stak, Sofie, jeg kan ikke se noget af den her dreng. Ej, Lasse, det er bare mig, jeg kan ikke se noget. Nej, jeg skal ikke. Nej, lad nu, jeg må hvad driller du unge med? Nej, hun kan bare være ballon. Kan jeg tage simpelthen dig? Nej, det... Unge kan ikke lide det. Jeg håber snart, at de andre kommer. Jeg kan ikke trække vejret. Det er så varmt. Ja.
Mads, jeg kan ikke nå at lægge den på ham, fordi han løber så hurtigt rundt. Hej Simone. Hej mor. Hej Stine. Hej Elle. Der er mange mærkelige mennesker herinde. Hej Elle. Det er mig. Hej Lause. Prøv at se Elle, hun ser altså bange ud. Ej, det er ikke sikkert, hun kan kende mig, Lause. Kom. Det, ej, hun ser virkelig skræmt. Ej, Thomas, det kan du ikke gå væk. Det kan du ikke. Gå væk, så står det som det er mamma. Okay, jeg gør altså lige sådan her. Det er mamma. Nu bliver hun bange. Det er mamma. Ej, øjnene, Sofie Simone. Ja, hun var lige for... Ja, mor, du er okay. Hvad tror du, hun tænker, Simone? Det er sikkert nogle tosser. Ej, hvor er det fjollet. Tror du, hun blev bange? Ja, du kunne se det. Hvad fanden var hun sagde? Prøv at se Ellis øjne. De er lige så store. Ja. Ja, det er fordi, vi lavede op det. Vi kom ud og skræmte, når hun er så sød. Hvad er det, skal jeg? Hvad for noget? Åh, bedste møsser. Hej, skat, jeg fik slet ikke kysset. Så, åbn døren. Kom og Holly. Kom og Holly. Hej, Holly. Nu er Thomas her. Hej. Jeg er Michelle i dag. Hej. Hej, det er uhyggeligt. Hvad er det der? Hvad er det der? Hvad er det der? Hvad er det der? Hvad er det en vampyr, der kom der? Se Maffa! Hej! Var det en vampyr? Det er Maffa! Mæsen, vampyr! Det er Olle! Nå, undskyld, Olle, far! Ej, du ser så også skræmmende ud, far! Hvor Holly? Holly, hun er der bange for. Holly, jeg skulle være ligeglad, mand. Hvad har du på, Holly? Ej, det er blod. Ej, det er blod. Hvor er Nadia og Brian? Det er nok værd at klæde op, tror jeg. Vi skal klæde op, nå. Åh, skal du op til Sofie og Møsse? Men sådan sker der ikke. Pas på derude, der er en farlig klovn. Brian, du ser virkelig uhyggelig ud. Og Batman! Hej! Ej, du er også uhyggelig, Holly. Hej Batman. Hvor du er så hyggelig. Hej Batman. Hej Batman. Brian, du skræmmer børnene for sindssygt. Så skal I se mig før. Ellie, har du fået græskarkostym på? Hun er rigtig flot. Ej, hvor er hun sød. Som mor, som datter, var. Ej, hvor er hun sød. Og du er altså virkelig skræmmende. Jeg skal også se. Ej. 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 Og hun med blod, Harley. Hvad siger Ellie til dig? Ellie, hun tager det så stille og roligt. Det er helt utroligt. Er hun slet ikke bange? Nej, sådan. Hun viser det i hvert fald ikke. Jeg tror ikke, hun forstår det. Jeg tror til næste år. Det er bare en nat, hun skriger hele natten. Hun har bare ridt. Ja. Tror jeg ikke til næste år. Nu får det ikke nogen natsøvn. Ja. Der var en gang. Det gør vi ikke i forvejen.
Hvordan går det med hamster? Det går godt. Nå, det er sjovt, den ligner altså en lille gris. Ja, det gør den faktisk. Er Mason glad for hamster? Det er han. Hvad hedder den? Han har valgt en spaghetti. Og ikke spaghetti, men en gætti. Nå, det er meget sødt. Det er meget sødt. Det er meget sødt. Og dem der er fast priser på alle. Så kom Martin. Mason, hvad er det, du siger til Simone? Er det til mig? Ja, det er til dig. Nå, nej, han har ikke gjort noget forkert. Hvor den været han? Åh, det er godt. Det er fordi, han har hørt. Han har bare ikke på den ventileret. Åh, tak. Han har den bare lidt. Nå, nu skal jeg altså smage den her gode kage. Nå, Thomas, skal vi lige slå på glasset? Jeg vil bare sige tak til alle jer, der er kommet i dag til vores Halloweenfest. Hvis vi lige kan få Brian til at tisse stille et øjeblik. Hej Simone. Jeg vil bare sige tak til alle jer, der er kommet i dag for at fejre vores årlige Halloweenfest. Og nu synes jeg, vi skal lade de søde børn slå på piñata. Lad os komme i gang med at slå på piñata. Mason, vil du være Ellie skal starte, os? Så giv mamma sutten, så du efter Ellie. Skal mamma tage sutten imens? Jamen, så giv mamma sutten, så kan jeg høre, hvad du siger. Hvad siger du, Mason? Okay, så prøv en gang. Ej, du kan da godt nok slå hårdt. En gang. Det var flot, Mason. Så venter vi lige på de andre. Nå, han kunne bare ikke vente. Det var flot. Så skal Mason op i køen. Mason, du skal stå der. Ja. Er det oppe i række? Ja. Ja. Oh. Ellie skal starte. Vi skal have Ellie til at starte, ikke? Og så er det Mason. Og der er jo noget inde i Mason. Nu skal vi lige se Ellie slå først. Mason, du skal lige passe lidt på. Ellie. Så er det Ellie. Wow. Så hårdt. Du er god. Ikke så tæt på, Mason. Så er det Malle. Og så er det Ellie igen. Det er Ellies tur nu. Han slår hårdt. Åh, pas på. Ja, lidt tilbage. Malle, stop den lige igen. Ja. Ej, jeg er allerede kommet her. Ja. Så er det Holly. Nej, det er Helle. Nå. Jeg tror ikke, Helle vil være med mere. Så er det med, så han så hårdt. Kom så, Holly. Sofia, stop den, inden du slår. Så kan du bedre slå på den. Jeg prøver gerne herfra. Sådan, så ikke ja. Nå. Hold da. Det ligner, at kronen er ved at falde ned. Det er den ikke. Åh, Mason, du er altså stærk. Jeg synes også, at det er ja, det er fast. Kom så, Holly. Nu er der ved at ske noget, tror jeg. Så giv en gas. Slå midt på den, Sofia. Jeg var for vælte der glas. Nej, det er jo lavere plastikglas lidt over. Så Malle. Godt så, Pelle. Malle, husk lige at stoppe den.
Messer. Ej, Messer. Messer, han fik lavet holmesjæle. Ja. Ja, Messer fik lavet hul. Okay. Nej, vi har ikke set nogen, der har slikket ballade nu. Kom så. Wow. Jeg synes, det er lidt nemt at hedde Kalle. Kom så, Malle. Pelle. Sidste år var Malle. Den er altså meget sej, alligevel den pinjata. Kom så, Mæsson. Men da, nu tror jeg, vi siger to slag per barn. Åh, oh, yeah. Mæsson, kom så, Holly. Kom så, Holly. Simone. En gang til. Holly, måske skulle du lige lade være med at skrive en hektor. To gange, så her. Hvad? Nu sker der snart noget. Den er altså sej. Den pinjata der. Ej, nu sker der noget. Ej, nu røg den op i toppen. Ja. Kom så, Pelle Emil. Kom så, Malle. Nej. Ej, nu er der hul. Nu er der hul, Mason. Det er så fint. Michelle, du var ikke bange for at miste et par fingre der? Øj, Holly. Det er sådan noget til at kigge. Kom så, Holly. Altså. Kom så. Du var rigtig gerne. Men vi skal jo have slikket af den, Thomas. Det er jo meningen. Ej, hvordan gør vi det? Jeg hænger den op igen, indtil det er jo bunden, der skal gå ud. Jamen, det er jo snoren, der røg ud af den. Hvor den hang i. Så hælder du ud på... Kom så! Kan... Okay, jeg holder ikke. Kom så! Nå, ej, Michelle, du kan da ikke holde. Nej, jo. Kom så! Ej, du kan passe nu på... Ej, nu slår jeg bare tre gange hver, ikke? Tre gange hver. Michelle, pas på Michelle. Så tager Harley. Ej, Michelle. Og så holder han også lige. Hvem får slikket ud? Åh, du er da.
altså ud lige om lidt. Kom så! Ja, det var også fordi du... Hold nu op med det der! Kom så, Sofie! Ja! Så tæt på! Kom så! Malle, du skal bare lige ramme her ude siden. Kom så, Malle, nu rør! Kom så, Malle! Ja, kom så, Malle! Kom så, Malle, så Harley! Nu rør det hele ud! Kom så! Mæsjen, han er altså vild. Ja, kom så, Mæsjen. Ja. Ja, kom så. Kom så, Mæsjen. Men jeg er også gerne prøve. Jeg er ikke også lige prøve. Så lad holde prøve. Ja, er det ikke så holde? Er det ikke så holde? Har de altså holde prøve efter Mæsjen? Kom så, pas på. Kom så. Kom så, holde. En gang til. Pakkelej, men husk at abonnere og give videoen et like. Vi ses igen i næste video. Hej hej.